Jeg er i gang med Everyday Socks fra Petit Knit og er nået til min tå. Jeg har lige prøvet strømpen på for at tjekke, at den passer til mig. Og hvis du går ud for målene i opskriften, f.eks. hvis du strikker til andre, så måler du altså her på siden, helt herude fra. Vi skal lave indtagninger nu, og jeg strikker på Magic Loop, og jeg skal inddele mine masker i 2 med markører. Men fordi at jeg strikker på Magic Loop, så bruger jeg pindskiftet her i stedet for markører, så det er altså pindskiftet, jeg orienterer mig efter. Så har jeg selvfølgelig lige sikret mig, at der er lige mange masker her, som der er her. Så de er altså lige lidt fordelt nu. Og jeg har min omgangsstart her. Når vi laver omgangen med indtagninger, så laver vi 4 indtagninger i starten her, og i slutningen her, og i starten her, og i slutningen her. Og i den her side, der skal de hælde til venstre, altså ind mod sokken, og her skal de hælde til højre, igen ind mod sokken. Men jeg starter altså her ved omgangens start, og jeg strikker en ret, og så laver jeg en indtagning, der hælder til venstre. Og det er metoden SSK, vi bruger i den her opskrift, og det foregår ved, at jeg tager en maske løs af, hvor jeg går ind i den, ligesom hvis jeg skulle strikke den ret, og tager den løs af. Så gør jeg det samme med den næste maske. Og så går jeg ind i begge masker her med min venstre pind, for lige at holde på dem, så jeg kan strikke dem drejet ret sammen, altså her i det bagerste maskeled. Sådan der. Så strikker jeg, indtil at jeg har 3 masker tilbage på denne her side. Så er jeg henne, hvor jeg har 3 masker tilbage inden mit pindskifte, og her laver jeg altså en indtagning, der hælder til højre. Og det er 2 masker ret sammen. Så i stedet for at gå ind i 1 maske, så går jeg ind i 2 masker. Skal jeg lige have ordentligt fat i dem her. Sådan der. Og strikker dem ret sammen. Så strikker jeg 1 ret og vender rundt en gang her. Så strikker jeg igen 1 ret og en indtagning, der hælder til venstre. Altså 1 maske ret løst af, 1 maske ret løst af, ind i begge masker med venstre pind og drejet ret sammen. Og jeg fortsætter i ret, indtil der er 3 masker tilbage på denne her pind. Så har jeg 3 masker tilbage, og jeg laver en indtagning, der hælder til højre, og det er jo 2 ret sammen. Sådan der. Og strikker 1 ret, og så har jeg faktisk strikket en hel omgang med 4 indtagninger. Så nu vil jeg strikke en omgang, hvor jeg bare strikker ret over alle masker. Det er altså de 2 omgange, vi gentager. Det antal gange, der er angivet ud fra den størrelse, vi strikker. Hvis du, ligesom mig, godt lige kan glemme, om du er nået til en omgang med indtagninger, eller en, hvor du bare skal strikke ret, så vil jeg lige vise her, at jeg er nået til en omgang, hvor jeg bare skal strikke ret. Jeg har masken på pinden her, som lige har spist 2 masker. Så jeg er altså nået til bare at skal strikke ret. Hvis dit arbejde derimod ser sådan her ud, hvor vi har masken på pinden, og så har vi en maske nedenunder, som er denne her maske, der lige har spist 2 masker, så er vi altså nået til den omgang, hvor vi skal lave indtagninger. Jeg er nu færdig med at gentage de her 2 omgange, hvor jeg henholdsvis laver indtagninger og bare strikker ret over alle masker. Så jeg er lige sluttet med en omgang, hvor at jeg har strikket ret, og så har jeg skubbet alle masker frem på pindene her. De sidder stadigvæk fordelt på 2 pinde, og nu skal jeg til at sy med maskesting. Hvis du synes, det er lidt fnullet at sidde og se på de her små pinde 2,5, så har jeg altså en video, der hedder maskesting i åbent arbejde, som jeg nok skal linke til, hvor jeg sidder på noget større pinde og viser det. Men jeg har altså klippet mit garn her og sat det på en nål. Og som hovedregel, når man syr med maskesting, så siger man sådan 4 gange længden det stykke, man skal klippe af, og så lidt ekstra, fordi man bliver virkelig ked af det, hvis man løber tør for garn. Jeg har bare klippet et ordentligt stykke her. Og så skal vi til at sy den her aflukning. Og når vi skal sy med maskesting, så skal alle masker sys igennem 2 gange. Og vi tager maskerne enten som hvis man skulle strikke dem ret, altså herfra, eller hvis man skulle strikke vrang, herfra. Og vi starter lige med 2
indledende, inden vi går i gang med gentagelserne. Og mit garn sidder her fra den bagerste pind. Og så går jeg til den forreste pind her, og syr igennem den her maske, ligesom hvis den skulle strikkes vrang. Så går jeg hen til den bagerste, og syr igennem den forreste maske, ligesom hvis den skulle strikkes ret. Så er jeg klar til at gå i gang med mine gentagelser. Og der starter jeg igen på den forreste pind, og der tager jeg den første maske ret af, og syr igennem den næste, som om det var en vrang. Så går jeg til den bagerste, hvor jeg tager den første maske vrang af, og syr igennem den næste, som om det er en ret. Og det er altså det, vi gentager. Og en lille huskeregel, det er, at på den forreste, der har vi retsiden mod os, så der skal den ret af. Og på den bagerste har vi vrangsiden mod os, så der skal den vrang af. Så forreste pind, ret af, vrang igennem næste. Bagerste pind, vrang af, og ret igennem næste. Og det er altså her, man skal øve sig lidt på, hvor meget man skal stramme med sådan nogle maskesting her, for det skal helst ikke blive alt for stramt. Det skal sådan ligne de masker, vi allerede har strikket. Forreste pind, ret af, vrang igennem næste. Bagerste, vrang af, og ret igennem den næste maske. Og det gentager jeg altså bare pinden ud her. Og ved de sidste 4 masker her, der er det altså fuldstændig det samme, vi gentager. Der er intet hokus pokus. Ret af på den forreste, vrang igennem den sidste maske her. Og på den bagerste tager jeg den vrang af, og ret igennem sidste. Så tager jeg den sidste ret af på den forreste pind, og vrang igennem her. Så er alle masker syet 2 gange, og jeg strammer bare lidt til her, så de ligger så pænt. Og så hæfter jeg den her på vrangsiden, og så kan vi se her, hvordan det er blevet syet fint sammen her.